What's up, gutterne? Vi er taget på Put and Take, fordi jeg skal ud og fiske for første gang nogensinde. Det bliver en meget chilleren og hyggevlog. Jeg kommer til at fange måske 600-700 fisk. Følg med, mand. Okay, så der er sket det nederen, at jeg har brugt en halv time på at fixe min mic. Som I ved, har jeg en meget god mic. Men det kunne jeg ikke, så nu har jeg betalt for en halv times fiskning. Fisk. Jeg har betalt for at fiske i en halv time, hvor jeg bare prøvede at fikse sin mic. Men jeg ved ikke, om I kan høre mig. Det håber jeg kan. Anyways, lad os lige fange en 600-700 fisk. Seriøst, jeg bliver ved med at få fat i det her græs, men jeg kan simpelthen ikke vurdere, hvor dybt der er i den her sø. Sådan, jeg fisker med blink lige nu, og altså, der er det jo meningen, at man skal sådan hive den ind, så den ikke når at ramme bunden, men stadig et flow, som ligner et bytte. Alt sammen det er noget, jeg har googlet mig til eller set i film. Okay, chat. Jeg har set en eller anden film, hvor der var en, der fangede rigtig mange fisk. Han røg hele tiden cigaretter. Så jeg har været ude og købe nogle cigaretter, selvom jeg ikke ryger. Og så tænker jeg, at hvis det er det, fiskere gør, så er det også det, vi gør. Okay, jeg tror, vi fanger fisken nu. Okay, fuck det her shit, det er fucking klamt. Okay, jeg finder en anden plan. Vi er tilbage om lidt, gutter. Nu sker det. Nu, næste kast, der er fisk. Det var bare en prank. Okay, jeg har prøvet at skifte blinket nu til noget mere lyserødt. Jeg ved ikke. Det er også et ret stort blink, men det er fordi, jeg vil gerne have sådan en 8 kilos krabat. Lad os prøve, mand. Nej, det er sgu ikke helt ligesom at fiske i Pokémon. I Pokémon der er der bid hver gang. Stangen er nede i... Nej, jeg kan bare lige tage den her. Vi er enige om, du skal have den med hjem, ikke? Jo. What the fuck? Wow. Hvad har du at sige til det? Jeg er sgu da nøje på, mand. Jeg har fanget en fisk, men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med den, når jeg har fanget den. Flot fisk. Tak. Bare put den ind i fryseren. Så, et stykke fisk nu. Den er sgu da stor. Den er ganske flot. Hvad er det for en? Det er en regnbuer, ja. Wow. Det er en regnbuer. High five, mand. Træde her. Oh. Krog på. Wow. Jeg sagde det jo, mand. Nu mangler vi bare at fange 599, så er vi der. Siger vi, chat. 50 cm. 1,1 kilo. God damn. Let's go. Vi fanger 10 mere nu. Vi har ikke fået noget på krogen siden sidst. Men jeg føler, de er her. Og de venter på mig. Jeg føler, vi bare skal have den her lille krabat ud. Fuck, det er et møgsvin, mand. Den er 13 gram. Lige før der kom jeg til, der stod jeg derovre et sted på den anden side. Og så da jeg kastede over, så ramte jeg over på den anden side, fordi... Kig her, mand. Er du galt, de store? Nå, gutterne, lad os se, om vi kan fange et eller andet. Gutter, vi er ved at skifte lokation, fordi jeg tror, alle er blevet skræmt væk, fordi fiskene, de har talt sammen. De har talt sammen om, at jeg har været derovre, og de ved godt, at det er mig, der fanger det hele. Så nu går vi herhen, og så forskrækker vi dem. Det er også sådan en... Det er seriøst, som om, at de har fundet ud af, at jeg er her. De er sådan, okay, Rilla er her. Lad os bare sove eller et eller andet. De spiller sikkert Fortnite eller sådan noget. Hvad fuck laver fisk egentlig? Chiller de bare?
ved det ikke, mand. Der må være et eller andet trick, jeg kan bruge, som jeg ikke bruger lige nu. Der må være et eller andet, jeg gør forkert. Og så igen, jeg har jo fanget en. Men jeg vil gerne have 600-700 fisk. Det her kast fanger vi en ordentlig haj. Der kommer en haj på krogen nu. En hammerhaj. Hvad gør jeg egentlig, hvis jeg fanger en haj? Er det ikke fucking farligt for mig? What's up, chatten? Det skulle lige gået op for mig, at det klip, vi fik, hvor jeg fangede fisken, det fik vi faktisk ikke optaget. Den fik vi sgu ikke på video, så jeg har stået desperat i, jeg ved ikke hvor lang tid nu, for at fange en til, så vi kunne få det på video. Men det blev sgu kun til en fisk. Men det var en W-fisketur. Lad mig vide i kommentarerne, om det er noget, vi skal prøve at gøre en gang til. Og så den her gang, så tager jeg den mikken med, sådan, så det bliver så man kan høre mig lidt bedre, også når jeg står lidt længere væk. Så kan man også høre, hvordan min hjerne den fungerer, fordi den er sindssyg. Okay, gutterne, fordi vi sidste gang ikke fangede en skid, ikke? Okay, jeg fangede en fisk, men det er ikke nok. Det er ikke nok. Så har jeg været ude og investere i en stang her. Jeg har købt en crazy ass stang, gutter. Og jeg var bare sådan, jeg skal bare have noget godt. Jeg har givet 1.500 kroner for den her stang, mand. Så nu står vi herude, og jeg har inviteret The A-Team. Jeg har inviteret nogle af gutterne, ikke? I forstår ikke, mand. Det er de varmeste gutter. Prøv at kigge på dem. Kig på dem, hvor varme de er. Og allerede nu, tro det eller lad være, allerede nu, der er ham her. Vi kalder ham Gugu. Gugu har allerede fanget en fisk. Men jeg nåede ikke at filme det. Han kastede 2-3 gange, så var der en fisk på krogen. Senere i videoen, der får jeg lov til at se, når vi skal tilberede den, fordi vi kommer til at spise den. Vi kommer til at spise den sådan der. Vi har købt sådan en engangsgrill. Og så æder vi den bare. Jeg fik sådan her. Jeg har ikke prøvet at rense en fisk før, men det skal nok gå godt. Jeg har sat sådan en ordentlig grineren fisk på, mand. Prøv at kigge på den, mand. Jeg ved ikke, om man bruger den i Put-n-Take, eller hvad fuck den er lavet til. Men nu prøver jeg. Jeg ved ikke, hvad fuck det er, for at være ærlig. Se, hvad fuck det er, mand. Okay, den flyver langt. Nå, den ligger så der i toppen. Den ligger så sådan i toppen. Så når jeg hiver ind her, så flyder den ikke nedad. Den bliver sådan oppe. Så jeg tror, den her er god, når der er fisk, der sådan er oppe. Jeg fanger, hvis jeg er heldig, kan det være, at jeg fanger noget tang. What? Den blev sgu da ikke oppe. Nu er den nede. Fuck laver den, mand? Ikke engang tang fik du med op. Bro, hvad fuck er det her, mand? Okay, vi prøver lige en gang til. Gutter, det her ikke, det er kaststed. Der fanger vi ikke bare 1, ikke bare 2, men 3 fisk på et kast. Det her, det er ikke for børn. Jeg tror, jeg gør det forkert. Og vi har været i gang i 2 timer, og vi har kun fanget 1 fisk, mand. Vi har kun fanget 1 fisk, og det er ikke Gugu. Bro, jeg skal ikke fiske med den her, mand. Hvis det var Albanien, der har jeg taget en pistol, og så bare skudt den i vandet. Har du bare skudt den i vandet? Det er lige nu, der er det Gugu, der går med kamera. Manden, han tror, at mikrofonen er ligesom på en iPhone. Men Kan den ikke høre, hvad jeg siger? bro, den er her, mikrofonen, mand. Sæt med mig. Vil du gerne have mikrofonen? Men Argent der, ved du hvad han lige har sagt? Fisker lige lidt. Han er fra Albanien, han har lige sagt, hvis det her det var Albanien, så havde jeg taget en pistol og skudt den. Mener du det? Sniffede den ind, og så brugte du waffle, og så forsvandt den væk. Begyndte jeg, hvad fuck har... Bro, man han giver mig skyld. Han siger fisken, den sniffede til hans blink. Men så Sniffet til hans blink. Sniffede, bro. Hvad fuck betyder sniffede? Sniffede, Må jeg lige bro. spørge de der briller? Må jeg lige snakke lidt om det? Ja, Gugu, han har været i Biltema, og det er ikke nogen reklame. Der har han købt de her briller til os. De er brandvarme, mand. Prøv at se, hvor hurtigt jeg er. Jo, så hurtigt vi er. Prøv at se, hvor hurtigt han er nu. Kig på ham. Kan I se det? Okay, jeg får at vide, at der er en fisk lige her foran os. Lige her foran os. Hvor er du, din lille fisk, mand. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer der, men nu... Eller den. Men han står og taler til kameraet, så om at I kan høre det. Han har lige visket, han fatter ingenting. Og ham den anden, han siger, at han vil skyde fiskene, hvis han var i Albanien. Og Kan du fortælle lidt om ham? Jeg tror ikke, man kan se ham. Bro, Men der er en mere herovre. ham der, ikke? Christian. Han står derovre, og man skal passe på ham der. Han er sådan en. Han hopper snart i, tror jeg. Han er et farligt menneske. Ja. Hvis ikke han fanger en fisk, jeg tror godt, han kunne finde på at hoppe i vandet For at fange den. for at fange den. Man kan sætte zoom på. Jeg tror, det? hvis du trykker der, og så du gør sådan der. Nå, han er derovre. Han er et meget farligt menneske. Nå. Han kunne godt finde på at hoppe i vandet for at hente en fisk. Altså, vi kæmper, og vi bliver ved. Vi kommer til at være her i alt i 6 timer.
Og vi chiller ægte. Tidligere der havde jeg fandme en fisk på krogen, gutter. No joke. Og jeg kæmpede med den. Men det er som om, at krogen den ikke sad ordentligt fast. Så jeg mistede fandme fisken. Kæmpe GG. Udover det, så havde jeg en anden fisk, som hoppede på og bed fast i krogen. Men da jeg hæv for at få krogen til at sidde fast, så fik jeg ikke ordentligt fat, så jeg kunne se den hoppe i vandet og så flygte væk. Kæmpe GG også, så det tog jeg på krogen uden at fange dem. Jeg er ikke rutineret nok. Okay, chatten. Han var med, at Argent han fangede en fisk, der var endnu større end den første, vi fangede. Her skal I lige have lov at se dem. Got the fish, baby. Fellow fish. Det er 2 styks fisk. Den ene større end den anden. Den største af dem, den tager Argent med hjem, og den anden, den griller vi nu. Og så skal vi prøve at smage den. Chat, jeg tænker ikke, at I har lyst til at se, hvordan man renser en fisk. Så jeg tænker lige, vi får den renset, og så kan I se med, når vi putter den på grillen. Se som lidt. Okay, gutterne, vi har fået renset fisken. Det tog en evighed og en krig, fordi ingen af os har prøvet at gøre det før. Det tog også lige et opkald, og vi har nok fucket den fuldstændig op. Og nu bruger vi 2 pinde til at vente den om. Jeg ved ikke, jeg vil ønske, vi kunne finde ud af det her, mand. Vi er helt væk. Bro, hvad fuck, mand? Hvad laver du? Hvorfor er det, du vender den om, mand? Bare lige lad den være. Den skal bare lige lade den blive helt færdig. Den grinder. Hvad for noget, den grinder, mand? Hvad for noget, bro? Spis den. Fuck, det ser godt ud, mand. Ej, nu det ser godt ud. Det ser meget inviterende ud. Ja. Altså, jeg kunne godt finde på at lave sådan en på en restaurant. Bare kom ind. Værsgo. Bro, hvad fuck er det for en restaurant, du vil lave den her på, mand? Google-restaurant. Hvad for en restaurant vil du lave den her på? På en grill, en Weber og sådan en engangsgrill? Google Business. Det er det Fredericia Banegård Fisk. Holy shit, mand. Det der, det var... Fuck. Vi fik fanget 2 fisk i alt. Vi fiskede ret længe. Og jeg må sgu indrømme, det der med at rense en fisk, det bliver sgu nok aldrig lige mig. Og nok heller ikke nogen af gutterne, må jeg sgu indrømme. Men det har været nogle hyggelige timer. Vi har hygget os. Vi har drukket en masse aprikossodavand. Gutterne, pas på jer selv. Hils derhjemme. Især jeres mor. Og så tror jeg, det er den slags fisk, jeg skal have på krogen fremover.